Potensvækst har forskriften f af x er lig b gange x i a. Så har vi en sætning, der siger, at når x ganges med k, så ganges y med k i a. Det vil jeg så gerne vise. Jeg har x1 og x2, som er lig med x1 gange k. Så har vi y2, som siger, at det er lig med f af x er lig b gange x2 i a. Det er også vores forskrift. Nu regner vi så videre og siger, at b, fordi x2 var det samme som x1 gange k, så det sætter vi ind her. Nu har vi så en potensregner her, der siger, at når der står a uden for parentesen, så må vi gange de her to tal med hinanden med eksponentielle. Ja. Altså potensregner af. Regner vi så videre. Det her er det samme som vores forskrift. Herhen, der står der, at f af x er det samme som b gange x a. Derfor må vi godt sætte f af x ind på b's plads. Og f af x1 er det samme som y1, så det må vi godt sætte. Og dette var jo lige præcis det, vores sætning sagde, at når x ganges med k, så ganges y med k i a. Altså y gange k i a. Jeg har en lineær vækst, og formlen hedder fx er lig med ax plus b. Og herover har jeg lavet en lineær graf, hvor vi har x1 og y1 og x2 og y2. Og når vi vokser fra x1 til x2, så vokser vi med en værdi, der kaldes h. Og vi har en sætning, der lyder, at hvis x vokser med h, så vokser y med a gange h. Og det vil jeg bevise. Det vil sige, at vi har x vokser med x gange h. Det vil jeg skrue op som en ligning. Så den hedder f x plus h er lig med a x plus h plus b. Godt. Så skal vi have ophævet den her parentes, så det kommer til at blive sådan her. Så skal vi bytte lidt rundt på de her ting. Så det her, vi ser her, svarer til vores funktionsforskrift, så det vil sige, at vi kan bruge fx i stedet for. Så det lyder sådan her. Yes. Nej, undskyld. Sådan her. Og det er det. Jeg har om eksponentiel vækst, og jeg vil gerne bevise sætningen, der siger, at hvis x vokser med h, så ganges y med a gange i h. Og vi har vores eksponentielle forskrift, der hedder fx er lig med b gange a i x. Og den har jeg skrevet op herovre, hvor jeg har skrevet y2 er lig med fx2 er lig med b gange a i x2. Ligesom vores forskrift siger det. Og det vil jeg så regne videre med. Vi har, at x2 det er det samme som x1 plus h, da h er forskellen fra x1 og x2. Så jeg kan regne videre i morgen, eller regne med, lige med f, og så siger jeg x1 plus h, som vi hedder derovre, er lige med b gange a, og så siger jeg igen x1 plus h. Det vil jeg regne videre med. Så har b gange a i x1 gange a h. Da vi har
naturtalerne, der siger, at I gerne må regne dem ned, så de står hver for sig. Dem har jeg så videre med. Men jeg kan nu se, at det her det er det samme som i vores forskrift. Så der kan jeg sætte fx 1 ind i stedet for, gange a i h. Og det er det samme som hvis jeg sætter y1 ind, gange a i h. Og dermed har jeg vist sætningen.